Jo, det var dig, der var lejer udlejeren, ikke? Jo. Velkommen hos Farver Neo Feng Shui. Her i går, der skiftede min vægfarve fra terracottaen herinde i hjørnet og så over til Moon. En fantastisk fed farve efter min mening. Men jeg har jo egentlig også nogle stykker at vælge imellem. 156 farver, både i lermaling og i marmormaling. Naturlig maling, totalt fri for kemikalier. Som vi toner herop. Hvis du vil have et godt og naturligt, sundt indeklima, så er det her butikken, du besøger. Kom ind og tjek de dejlige farver ud.